Det er lige nu, at borgere og foreninger i danske landsbyer skal i arbejdstøjet, hvis de vil indstille en landsby til prisen som årets landsby. Og jeg har nu ringet til Carsten Hansen, der er formand for komiteen Årets Landsby. Og Carsten, hvad er det, I leder efter? Jamen altså, der er jo ingen tvivl om, at vores landsbyer er lidt under pres i de her år. Til gengæld, så leder vi efter de landsbyer, der er kommet rigtig godt igennem krisen, som kan fortælle om, hvad det er for initiativer, vi har taget, hvordan har den her nedlukning under covid-19 eller coronakrisen, som vi kalder den, hvad er den betydet for deres daginstitution, for deres skolegang, lokale virksomheder, arbejdspladser, og hvad er det, man har fundet på i forhold til. Man kan sige, at det hele bliver lukket ned fra den ene dag til den anden, og det har krævet nogle helt nye samlingsformer, nogle helt nye måder at tænke på. Og der er danskerne jo, især i vores landsbyer, er jo gode under kriser, det ved vi. Der er meget fokus på 2. verdenskrig, hvor vi også stod sammen, og der er meget fokus på den der solidaritet, der skal være mellem os, der måske kan klare os selv, og nogle af de svage grupper. Og det er det, landsbyer kan. Altså, vi rykker jo sammen, når der sker sådan noget her. Så, men mange vil jo nok sidde og synes, at de har lige præcis den bedste. Så hvad er det, det skal op med, tror du, for at komme i betragtning som vinder? Ja, for det første, så skal man jo sende en ansøgning til os. Det er 24. gang, vi kårer vores landsby, og der har været mange forskellige temaer. Hver år vælger man et tema, hvor mange arbejdspladser der skal, hvordan håndterer I, at den der, hvem er den bedste miljølandsby, var det sidste år, og så videre, ikke? Og forrige år var det Fejø, hvor de har skabt ny fremgang og nye virksomheder. Så i år, der er det virkelig det der med at sige, jamen landsbyerne er jo fællesskaber, for ellers eksisterer de ikke. Hvordan er de kommet gennem krisen? Og samtidig med, så har vi i år for første gang vedlagt et lille skema, som skulle gøre det lidt nemmere for komiteen at vælge, hvor man kan oplyse om, hvor mange institutioner har man, og hvor mange er man. Og så må man maks være 1200 i en landsby, og så vil det ikke gøre noget, hvis man laver en lille video. Det må gerne være håndholdt, man sådan sender ind mig på maks 3 minutter, der fortæller lidt om vores landsby. Og så er det selvfølgelig der, hvor man har gjort dækstrømningen rigtig godt. Carsten, jeg forudser, selvom jeg ikke er nogen spormand, at I får en masse rigtig, rigtig gode argumenter for, hvorfor det skal være lige præcis den landsby for dem, der nu sender ind her. Det må da være svært at sidde og skulle udvælge den helt rigtigt. Jamen, det er det også, og nu er det jo heldigvis ikke alene mig. Det er jo de to foreninger, altså landsbyerne i Danmark og Landdistrikternes Fællesråd, der er ved at have 2 repræsentanter, så er jeg med. Og så gør vi det. Vi uddeler jo det her i samarbejde med Forenet Kredit. Det er dem, der står bag ved Nykredit. Og så vi er, vi er virkelig 5 personer i komiteen, og så har vi en, der er tilknyttet fra Forenet Kredit. Og vi finder altså 3 landsbyer, som har gjort det rigtig godt. Og dem tager vi ud og besøger, og når så vi har besøgt dem, så sætter vi os sammen, og så går vi i den, vi synes, der er den bedste af dem. Så der, hvor konkurrencen bliver rigtig skarp, der finder vi altså de 3, som vi synes lever os mest op til de kriterier, der nu er sat op. Og så tager vi ud og besøger dem og kigger på, hvad er det, de har gjort, og hvordan har de gjort det, og hvordan har de fundet på nye og andre løsninger for at komme igennem krisen. Carsten Hansen, jeg er sikker på, at I får nok at se til, og man skal sende ind senest den 3. august, og man kan se meget mere om alt det her på hjemmesiden landdistrikterne.dk. Men tak, fordi du ville fortælle om det her i radioen i hvert fald. Det var så lidt. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.